Velkommen til Matador med mere med Martin og Mathilde. Den podcast, hvor to venner ser et afsnit af Matador og snakker om det. Jeg hedder Martin. Jeg hedder Mathilde. Velkommen til det første afsnit. Vi vil lægge ud med at give et kort resume i hvert afsnit af det afsnit, vi så skal tale om i det her afsnit, for at forvirre folk så meget som muligt. Så Mathilde, vil du ikke lægge ud med det? Afsnit 1, der hedder Den Rejsende, og året er 1929. Ja, året er 1929, og vi følger i første afsnit, Den Rejsende, et døgn i Korsbæk. Mads Skjern, Matadoren, titelfiguren, kunne man mene, ankommer til Korsbæk med toget i den ydmyge skikkelse af en handelsrejsende. Han opsøger byens førende manufakturhandler og opdager her, at de mere jævne kunder forsømmes og fryses ude til fordel for ganske få udvalgte overklassekunder. I første afsnit er det vist fru Apoteker Strøm og dyrlæge Mortensen, hvis jeg husker rigtigt. Ejeren af butikken, Albert Arnesen, er både snobbet og doven og langt mere interesseret i sin unge kone Vicky, end i at drive sin forretning. Den unge kone, til gengæld, er mere interesseret i at have en affære med sin tennispartner. Den anden store tråd i serien, Varnæs-familien. Her gør man klar til seriens første dinnerparty for byens spidser, i anledningen at bankdirektørens bror er blevet udnævnt til folketingskandidat. Husets frue Maud, obsesser over rengøringen, og hendes søster Elisabeth drømmer sig melankolsk tilbage til et forlist kærlighedsforhold på Fyn. Før afsnittet er omme, har Mads Skjern købt Sademagerens hus over for Varnæshuset, og scenen er sat til de næste 23 afsnit, hvor Mads Skjern vokser sig stor og svulstig, mens Varnæs-familien, ja, det skal vi ikke komme mere ind på nu, hvad der sker der, men Mads Skjern er i hvert fald klar til kamp fra det første afsnit. Glimrende. De har gået ud fra, at de fleste af lytterne kender jo Matador, ellers lytter de formentlig ikke til den her podcast, men bare så ved vi hvor vi er. Og det er jo interessant, hvordan der virkelig bliver sat scene her i det første afsnit, for det som vi jo fra et 2017-perspektiv ved kommer de kommende 24 afsnit, men som seeren i den første sending jo ikke har vidst, og som skuespiller og instruktør, manuskriptforfatter jo heller ikke nødvendigvis har vidst. Og det er svært at forestille sig, synes jeg, at se Matador uden at kende handlingen. Altså, jeg kan ikke huske første gang, jeg så det. Altså, jeg kan måske huske tilbage til 10. gang, jeg så det, eller et eller andet, men jeg har, i min bevidste hukommelse har jeg jo altid vidst, hvad hver eneste scene ledte til senere. Og det tror jeg er tilfældet for rigtig mange danskere. Måske skal vi i virkeligheden starte der, inden vi går for meget i dybden med afsnittet her, med lige at præsentere os, hvor er det, vi kommer fra? Hvad er det for et forhold, vi selv har til Matador, som måske har ført til, at vi har fået lyst til at lave det her afsnit. Men til vil du ikke fortælle lidt om, hvad har Matador betydet i dit liv? Hvornår? Ja, altså Matador kommer ind i mit liv via optagende afsnit på VHS, som så mange andre. Jeg tror, at vi i min familie havde mellem 8 og 10 VHS-bånd liggende. Vi havde den der Olsenbanden nummer 6 med Bedford-diamanterne. Så havde vi alle Matador-afsnittene, og så havde vi måske Gyngehøvdingen. Så hvis man var syg, lå med influenza eller et eller andet, så blev man ligesom, fik man lært sig at betjene VHS-maskinen, og så kunne man ligge og se de her udvalgte bånd igen og igen. Så jeg vil tro, før jeg var 15, havde jeg nok set Matador 20-30 gange, og satte den også bare nogle gange på i baggrunden, lidt af der radio, og så kørte den ligesom, og så var man i Korsbæk-universet, uden man behøvede at følge handlingen særlig koncentreret. Så for mig er det sådan et tryghedsunivers, man kan sætte på og sådan drømme hen i, selvom man laver andre ting samtidig i virkeligheden. Det er jo sjovt, for jeg kan huske, at jeg har set den første gang i fjernsynet. Det må have været i start 90'erne, da de sendte den. Og på det tidspunkt var det jo så kun tredje gang, de sendte den. Altså udover at den var blevet sendt naturligvis. Da det var blevet lavet, så var den blevet genudsendt en enkelt gang mere i løbet af 80'erne, og så var det jo altså kun tredje gang, den var blevet sendt, da jeg så den i starten af 90'erne, hvilket var lidt pudsigt i forhold til, men man tænker på Danmarks Radio i gamle dage som noget, der virkelig ikke var bleg for at genudsende ting. Men det er det heller ikke i dag. Det er heller ikke i dag, men nu er de flere kanaler at genudsende ting på. Men jeg har set det i fjernsynet, men det har betydet meget for manges forhold til Matador nu, at det nu er tilgængeligt på mange flere platforme. Der er de her VHS'er og DVD'er, som er blevet solgt til sammen vist 400.000 eksemplarer af hele serien. De taler det selv som 3 eller 4 millioner DVD'er, men det er at se og VHS'er, men det er jo altså fordi, der kun er x antal afsnit på hver DVD. Men hele serien er altså ude i 300-400.000 danske hjem, som kan se den altså. Den har ligget på Bonanza, og nu
Ja, det er sådan, nu genudsender de den relativt jævnligt, kan man sige. Ja, ikke? og det er sådan lidt, det er næsten som en slags gammeldags X-faktor, ikke? Det der skuldkalv, det er det, der kan samle nationen. Alle kender det, altså alle bagtaler det, men alle ser det. Så ja. Men spørgsmålet er, om hvad det betyder for netop for den der fornemmelse af særlighed, det havde tidligere for nogle generationer, vores generation og de lidt ældre, det her med, at det trods alt også var relativt sjældent, at den blev sendt. Ja, hvor nu er den tilgængelig hele tiden. Men det tror jeg, mange af os har vendt, man har jo også der er glidet over i de her platforme, hvor alle ens yndlingsserier er tilgængelige på alle tidspunkter af døgnet. Det har ikke fjernet noget af Matador for mig, fordi eftersom jeg har lært den at kende via VHS-bånd, der selvfølgelig havde en udløbsdato, fordi de begyndte at flimre, jo mere man så det. Men så, ikke desto mindre, så var de tilgængelige hele tiden. Så for mig har det ikke været den der særligheds ting. Det har bare, selvom den har været tilgængelig, har den været interessant. Ja, det interessante er jo, at det faktisk stadigvæk nu, hvor man kan sige, at antallet af folk, der bruger sådan noget Flow TV, er faldende, og det der med at have sådan tv-events stadigvæk er noget, der bliver mere og mere sjældent, så er det jo altså stadigvæk en begivenhed, når Matador bliver sendt på Flow TV. Det er det. Og jeg har da også, jeg skal da se det. Man kan jo ikke have Matador vide, at den kører på Flow. Og det kan man måske sige, det der er noget særligt, efter alle de her Netflix og HBO Nordic og alle de her platformer er kommet, Viaplay, det er jo, at det føles stadigvæk lidt særligt at se noget på Flow TV, fordi man ved, at man er ikke den eneste, der sidder og ser det. Så der er et usynligt fællesskab via Flow TV. Så det særlige kommer måske ind der, at det kan være det samme afsnit, og man kunne have set det i går, men det betyder noget, at man ser det i Flow. Helt sikkert. Vi kan i et senere afsnit vende lidt mere tilbage til DR's strategi, og hvordan de ligesom forholdt sig til Matador, og hvordan arven fra Matador i forhold til dansk tv ligesom har været. Det kan vi tale om på det tidspunkt. Men lad os prøve at vende tilbage til det her første afsnit, fordi da jeg så den som optakt til den her optagelse, så lagde jeg jo meget mærke til det her med, hvad er det for en scene, der bliver sat i starten? Hvad er den allerførste indstilling? Hvad sker der de første 2 minutter? Ikke? For at sige, starter serien bare, eller kan man godt se det som sådan en programerklæring for noget af det, der kommer senere? Og det er jo selvfølgelig svært at sige, hvor meget der ligesom er efterrationalisering, men jeg synes faktisk, det er meget påfaldende, hvor meget man bliver introduceret i løbet af de første 2 minutter til de grundlæggende konflikter og de grundlæggende scenarier, man sådan kommer til at se over næste mange afsnit. Ikke? Replikløse billeder, der lige sætter scenen og laver nogle små hierarkier og nogle små positioneringer. Og det allerførste, jeg satte mig nemlig også ned og tænkte, hvad er det allerførste, man ser? Og jeg synes nok, jeg kan huske det. Det er jo Korsbæk Kirke, som i virkeligheden er Køge Kirke, man ser. Og så ser vi nogle hestevogne, og så er den første karakter, vi faktisk får øje på, det er grisehandleren. Grisehandler Larsen, som også er den første bil. Alle de andre er hestevogne, og han kommer kørende i den her bil med sin grisevogn, eller hvad den hedder. Jeg har faktisk noteret ned, altså hvad der sker i Matador, indtil den første replik bliver sagt. Første indstilling, kirken, som du helt rigtigt nævner. Næste indstilling, Korsbæk Hovedgade, Algade, hvor der kører hestevogne og en enkelt bil, som du helt rigtigt nævner. Så er man oppe så er man inde i Damernes Magasin og ser Frøken Jørgensen og Vicky, som er nede i magasinet. Så ser man grisehandleren komme gående. Så ser man seddelmagerens butik, den som Mads Gjern senere køber, blive sat et til salgsskilt i vinduet. Vigtig begivenhed alligevel. Meget vigtig begivenhed. Ja. Så ser man Agnes komme gående ned ad gaden. Så ser man Røde på vej ind i... Det er rigtigt. Over på stationen. På stationen. Og så ser man Herr Svand komme gående ned af fortorvet. Det er virkelig utrolig mange karakterer og mange sådan grundlæggende relationer eller sådan helt særlige kendetegn ved, hvem de her mennesker er, som man får introduceret igen uden dialog i løbet af de første. Hvor der slet ikke der er ikke sagt et eneste replik, og vi ved allerede rigtig meget. Noget, jeg også lagde mærke til, var den lille fine hierarki, der bliver illustreret via hunden Daisy, hvor man ser Vicky i sin lille lyserøde silkenatkjole komme vimsende ud af soveværelset, placerer Daisy i skødet på den altid sådan brunt, olivengrønt jakkesæt Albert Arnesen, der sidder med cigar og dovenskab lysende ud af sig. Han får placeret skødehunden i skødet. Han gider ikke luften. Han går ned i butikken til butikkens første mand, Herr Svand, der så får leveret den her hund, som så heller ikke gider luften, som giver den til lærlingen Arnold, der må tage ydmygelsen på sig og gå ud på gaden, og så bliver grinet af en stuepige, Agnes, der står og lige har lukket Varnesporten op. Så ved man ligesom, hvem der har magten. Og lige præcis på den her side af gaden i Damernes Magasin, der starter det hos Vicky og kører ned igennem til Arnold. Ja, det er lige præcis. Det var meget interessant, nu nævnte du i dit resumé det her, at der er at der ligesom er der bliver solgt noget, der sker noget, som ikke er særlig afklaret.
da Mads Skjern så kommer ind i butikken. Og det har jeg læst mig frem til, at i det oprindelige manuskript, og det er måske endda indspillet, så er der faktisk en længere scene i Damernes Magasin, inden Mads Skjern kommer ind, hvor de taler med konsulent Holm om den her grønne kjole, som også senere bliver refereret, men som så er blevet klippet ud af scenen. Og det er i virkeligheden meget imponerende, fordi det, som har været den her scenes formål oprindeligt, det var selvfølgelig at lave en kontrast mellem den måde, der virkelig bliver slæsket for konsulent Holm, og hun får alle, og herr Svand, og de er virkelig på knæ for hende, og den måde Mads Skjern så bliver behandlet på, når han kommer ind i scenen. Men de lykkedes faktisk at få etableret fuldstændig den samme kontrast med en meget, meget simplere scene. Ja. Altså, Misse Møge, der køber blonder. Lige præcis, og det tager 15 sekunder eller sådan noget i screentime, men alligevel har man fuldstændig fornemmelse af, hvad det er for en type butik. Og hun nejler den netop med replikken, hvor vi ser den her lille bitte brune pakke, der har måske 20 cm, en halv meters blonder maksimum, pakket ind i en lille brun pakke, og så siger den skrøbelige Misse Møge, hvis jeg kunne få den bragt. Og hr. Schwann selvfølgelig, og råber ud af gadedøren, vi sender varen, og så ved man ligesom, hvordan tingene står i Damernes Magasin. Netop. Samtidig ser vi den lille, simple frue, der gerne vil bede om stof til en pæn kjole, hvor hr. Schwann må oplyse hende om, at det er altså ikke vinrødt i denne sæson, det er nogle andre desinger, som han siger. Netop. Nu ved vi jo, som nævnt, hvad der sker. Kan vide, da man så tidligere afsnit, kunne man følge Mads' tankerække? Ser man det, som Mads ser? Altså ser man det her hul i markedet, når man bare ser den her Jeg holdt øje med hans ansigt, med Mads Skjern i den her scene. Og hende her, den jævne frue, bliver jo overladt til sig selv, hvor hun kan stå og røre ved de her fine varer. Og hun kigger op på Mads Skjern, der står med sit afvisende, strenge, indremissionske, jyske ansigt, og kigger stift ud i luften. Og så kigger den jævne frue op og smiler undskyldende. Og så smiler Mads Skjern faktisk næsten ømt til hende. Og jeg fik fornemmelsen igen, det er svært, når man har set den så mange gange, jeg fik fornemmelsen af, at han der faktisk knytter en eller anden form for følelsesmæssig sådan, sympati med hende her, som er den gode i den her scene, og som ikke bliver behandlet ordentligt. Og om det er her, der opstår den der hævnenergi, der på en eller anden måde driver ham igennem serien. Jeg tænkte i hvert fald, der var noget. Men tror du, at fordi i betragtning af, hvordan Mads udvikler sig senere, så er det måske lidt svært at forestille sig ham som en, der sådan er voldsomt på de små sider. På de små sider og sådan noget. Hvor meget er det et spørgsmål om, at han simpelthen ser, om der er simpelthen et klientel, der er en efterspørgsel, som der ikke er noget udbud, der møder. Men jeg har også svært ved at vurdere om, altså han er jo først og fremmest en matador, altså han er opportunist, ikke? Han ser en handelsmulighed, han ser en kundekreds, der ikke bliver betjent, som man kan malke for penge, og det udnytter han. Men samtidig tænker jeg også bare, og det noget, der jo vejer ind på hans beslutning om at blive i byen, finder sted på Jernbanerestauranten, hvor Røde og grisehandleren taler om, hvordan det er i Korsbæk, og hvordan at pengene er på meget få hænder, handlen er på meget få hænder. Og jeg vil også sige, det var faktisk noget, jeg havde glemt. Nu er det lidt tid siden, jeg har set Matador senest, inden jeg så det her. Det var den her beskrivelse af, i virkeligheden meget præcis af, hvad er det, dem, der ikke kan komme i Damernes Magasin, gør, ikke? Hvor det bliver beskrevet, når de tager til andre byer, eller bestiller hjem med katalogordre fra København, og sådan noget. Netop typisk manufaktur, og netop ikke stoffer. Ja. Og det er bemærkelsesværdigt godt veletableret, ikke? Altså det er det, som jeg synes er meget, meget flot i det her afsnit, og som vi måske kommer til at vende tilbage til lidt senere, det er, der skal enormt meget såkaldt exposition leveres, ikke? Altså vi tilskuerne skal have meget information og vide for at kunne forstå den verden, som vi følger med i. Og vi får det på så små lækre replikker. Fede siger direkte, hun tager hjem fra katalog fra København, hvis hun skal have noget. Det er lige præcis. Det er simpelt, og det er præcist, men det er elegant. Det virker troværdigt alligevel. Ikke? Der er også, jeg kan huske, der er jo flere scener, hvor de netop med en enkelt replik også får sagt noget om, hvem de her karakterer er. De to drenge, som mødes hinanden på trappestenen, hvor man Ulrik og Daniel med meget, meget få replikker for etableret ligheder og forskelle mellem de her to drenge. Yeah. Og jeg kommer meget til at tænke på den første scene i TV-serien 1864 for et par år siden, som forsøger at gøre noget tilsvarende, men mislykkedes ganske voldsomt, ikke? Og jeg prøvede at se, om jeg kunne sætte fingeren på i den første, jeg ved ikke, om du husker det, Mathilde, men i første scene af 1864, og det er i hvert fald meget tæt på første scene, der har de to drenge, de har fødselsdag, eller noget tilsvarende, de får i hvert fald gaver, og de får begge to en bog,
hvor den ene dreng siger, en bog var spændende, og den anden dreng siger, en bog var kedeligt, jeg vil hellere have en kniv. Godt. Nu har vi forstået begge to, jeg kan se, hvordan udviklingen mellem jeres to karakterer kommer til, og det er simpelthen så klodset og jeg skulle lige til at sige. Hvorimod, på en eller anden måde, så lykkes det med manuskriptet her, at få lagt alle de her små... Fordi det er naturligt, ikke? Og det er ikke tvunget ind i vi får den samme gave, som er forskellig. I stedet for bliver der lavet en dreng sidder på trappesten og venter. Overklassedrengen løber rundt og er vild og har ikke lært grænser og tror, han kan gøre, hvad der passer ham. Han har råd til at være opsøgende. Han har energien til at være på eventyr. Mens den indre missionske og i det her indtil videre moderløse dreng, han for det første er passiv, for det andet er nem at forlede og nem at trække med sig. Og som også accepterer alting. Han accepterer at blive inviteret med hjem, han accepterer at blive sendt tilbage igen, han accepterer at vente, han accepterer alt. Den næste scene, efter vi har været nede i Damernes Magasin, så hopper vi jo så igen op ovenpå til lejligheden, op på oven, hvor Arnesen og Vicky sover til middag, eller hvad det nu er, de gør. Ja. Jeg tror, jeg er det eneste, de gør, og det er ret klart, og stakkels Albert. Og det må jeg også sige igen noget, som jeg simpelthen havde glemt, altså hvor relativt, altså det lyder forkert, når man siger eksplicit seksuelt, men hvor tydeligt det ligesom er, hvad det er, der foregår eller ikke foregår i de her scener, når man faktisk ser dem, at det er altså relativt tydeligt, at de holder de her pauser, og Albert vil gerne, og Vicky, hun gider virkelig ikke at gøre, hvad hun kan for at undgå det. Ikke? Ja, og ret, jeg vil sige ret hæftig. Hun lyver ham direkte op i ansigtet og sådan noget, og det er interessant, fordi det her har jeg jo ikke tænkt på de første måske 5 gange som Matador. Der har jeg ikke anet, at det her var en seksuel scene. Måske en freudiansk side af mig har anet det. Bevidst har jeg ikke tænkt over det, og når jeg så har set det som voksen, har jeg netop fået samme chok og været sådan, nej, når frøken Jørgensen står og siger, jeg kunne ikke sige, at han bliver op i bredden, fordi han har en ung kone. Ja, hvad betyder det egentlig? Det betyder jo, at han har formiddagssex. Altså den her gamle mand i slåbrok og bordeaux-rød charmeklud har formiddagssex. Jamen, det er jo helt voldsomt seksuelt i virkeligheden. Selvom det foregår off-stage på en eller anden måde, ikke? Det bliver det jo ikke mindre lummert af. Og det her med, at hun vimser ud, og jeg kommer nu, og så går der 3 sekunder, og man når lige at se Albert sidde og glæde sig til formiddags samlejet. Og så smutter Vicky ellers ud af døren og siger, jeg tager i tennisklubben, og så er hun væk. Det er det. Og der kan man sige, nu fik du afsløret i dit resumé, at hun har der sker et eller andet med hende og hendes tennistræner. Det får vi jo ikke at vide på nuværende tidspunkt. Og det er på nuværende tidspunkt lidt uklart, altså, om hun overhovedet skal ud og spille tennis. Hun skal i hvert fald bare ud af døren. Ikke? Hun skal væk fra den klamme gamle mand, som hun for skade har giftet sig med for at slippe væk fra en anden klam gammel mand, nemlig hendes far, Oberst Hackel. Men det udfolder sig alt sammen senere. Det kommer vi alt sammen. Lad os tage lidt op, hvem vi har talt om, at vi i det her podcast vil for hver eneste afsnit, vil vi gerne trække en vigtig person frem, som vi synes er afsnittets VIP, som på en eller anden måde enten bringer noget nyt, eller driver plottet frem, eller på en eller anden måde er vigtig. Ja. Og i det første afsnit er der selvfølgelig ingen tvivl om, hvem den her person skal være. Det er selvfølgelig Matadoren selv, Mads Skjern. Han er hovedpersonen, eller han er i hvert fald den, der sætter plottet i gang, og den, som hele handlingen ligesom roterer rundt omkring. Efterhånden som scenen kommer frem, bliver han måske selv som person en mindre... Altså, bliver han ikke den mest interessante karakter, og virkelig måske heller ikke den mest dominerende karakter i historien, men han er helt klart den, der sætter det i gang, og også har lagt navn til det. Vi var allerede lidt inde på det før. Hvad synes du det er for et billede af Mads Skjern, vi får i de her første 45 minutter her? Jeg har jo altid haft den følelse, at jeg virkelig formår at holde med Mads Skjern de første par afsnit af serien. Især i første afsnit, men også senere hen. Og så på et eller andet tidspunkt omkring spoiler alert, byrådssekretær Lund for Dæsen, så vender det fuldstændig, og så er han virkelig ikke nummer 1 på ens liste. Men her i starten, han er jo ydmyg. Han kommer bare med sin snavsede kuffert, og prøver bare at sælge noget grimt konfektur, og så er den ikke længere, og han har et barn, der ikke har nogen mor, og der er så mange grunde til at føle med ham. Men allerede her... Og han repræsenterer jo fremskridtet, kan man sige, og fremtiden. Ikke? Selvom man ikke kender serien, så ved vi jo, hvor det kommer til at ende. Vi ved jo, Jamen, det er rigtigt. At samfundet udvikler sig, og kapitalismen udvikler sig. Men jeg er egentlig en af dem, der godt kan lide de gamle dage, så det er ikke et argument for mig til at holde med ham. Der ser jeg ham allerede som en trussel mod Korsbæks idyl. Ja. Så det synes jeg egentlig, det kunne jeg godt finde på at holde imod ham. Men jeg vil sige, der hvor han vinder mig, det er dels i Damernes Magasin, hvor han jo bliver dårligt behandlet, og han fatter sympati for en anden person, som vi godt kan lide. Og så er der jo et andet øjeblik, hvor han fuldstændig vinder mig over, og det er efter han tager hjem og sover hos grisehandleren, for at Daniel ikke skal sove på en bænk, og han møder Ingeborg,
og der kommer det her frem med Ingeborgs eksmand, der er en værre en, og er ude i noget spil og noget druk. Og hun bliver flov, og Mads bare smiler simpelthen så afvæbnende til hende, og bare lader hende vide med et ansigtsudtryk, du skal ikke være flov over for mig, jeg dømmer dig ikke, jeg er på din side. Og det var jo bare, altså, så kunne jeg ikke andet end at holde med ham. Til gengæld... Og det så Githa Nørby hjælper jo altså også på... Det hjælper rigtig meget på det. Folk, der Githa Nørby ordentligt, får jo altid lidt... Men altså, fuldstændig. Man kan ikke holde med Githa Nørby. Det er simpelthen det er livets regel. Ja. Githa Nørby, hende er vi med. Så ja, men til gengæld er der også allerede fra starten, var der noget, måske især når man er barn, som man ikke kan lide ved Mads Skjern, for han er lidt stram i det, og han er lidt sur. Og sådan er der et tidspunkt i serien, hvor Mads Skjern griner. Jeg tror det faktisk ikke. Ja. Altså, og hvem kan lide en person, der aldrig griner? Det er det samme med Donald Trump. Lige præcis. Så det var, der er noget, jeg er ikke helt på hans side, men jeg holder med ham, fordi han bliver sat i stilling som the underdog, vil jeg sige. Ja. Altså det synes jeg, du har meget ret i, og det er jo også netop i virkeligheden det, som gør ham interessant at udvikle sig som karakter. Så hvis man har en anden form for sympati for ham i starten, og så ser man så bare, hvordan han korrumperes i løbet af, og det er en forståelig, det er en menneskelig udvikling, der sker. Ja. Han er ikke bare ond eller dum, og omvendt heller ikke det modsatte her i starten. Altså, men jeg synes godt, man kan fornemme en vis kulde over ham allerede her i starten. Ja, synes jeg, han bliver også spillet som en, der i hvert fald har måttet gøre sig selv hård for at kunne have det her liv som omrejsende, og som enkemand, og som en søn, som han trods alt nok godt ved inderst inde ikke har nogen særlig ideel barndom ved at rende rundt i halen på hammer og sidde på trappesten og sådan noget. Altså, jeg synes godt, man kan godt fornemme, at han har i hvert fald ikke den her sådan livlighed i sig, ikke? Og det er jo også en sjov ting, der sker, ikke? At på en eller anden måde, så sætter Korsbæk jo gang i ham. Ja. Men Ingeborg sætter gang i ham, og der er en masse ting, som han starter på en meget sådan, hvad skal man sige, en, der nærmest har opgivet sit liv, da han kommer til Korsbæk og ligesom fundet sig nu er det sådan her, mit liv er, indtil han pludselig ser, jeg har stadig noget ild i mig, som kan... Ja, jeg har noget potentiale, og jeg har nogle idéer, som jeg godt kan sådan udfolde. Det, der bare undrer mig ved Mads Skjern, det er, hvordan kan han udleve sin vision med så meget succes, og så blive så bemærkelsesværdigt utilfredsstillet af det? Altså, hvorfor bliver han ikke glad? Han får Ingeborg, han får alt det, han vil have. Altså, han får Githa Nørby, som alle vil have, eller alle vil være, afhængig af, hvilken vej man svinger. Og alligevel er han bare ikke glad, og det får mig også til at tænke på, om han fra starten simpelthen har gjort det af de forkerte grunde. Fordi hvis man opnår sin drøm, og den var drevet af noget varmt og godt, så er jeg alligevel så idealistisk, at jeg tænker, så må der også være en eller anden form for følelsesmæssig gave ved enden af regnbuen. Og det er der bare ikke for Mads Skjern. Og det får mig til at tænke, jamen han gør ikke det her, fordi han tænker, jeg vil sætte liv i byen. Det er jo hans slogan. Jeg har sat liv i byen. Jeg har skaffet arbejdspladser. Men det var ikke derfor, han gjorde det. Ja. Han gjorde det for nogle mørkere motiver, som prestige og magt og hævn, og alt det her, som vi godt ved, at vi længes efter det, men når vi får det, så bliver vi ikke lykkelige. Det er grundlæggende utilfredsstillende. Det er grundlæggende utilfredsstillende. Og det er også det, som man skal. Og det er sjovt, synes jeg, fordi at det måske også på en eller anden måde, så spejler det sig jo lidt i den oplevelse, som skuespilleren havde, som Jørgen Buckhøj havde. Ikke? Ham kan vi måske lige vende tilbage til. Men når man kigger ned på sådan rollelisten af Matador, så er det jo simpelthen alt, hvad der kan krybe og gå, og alle, der ligesom er med i Matador, enten havde allerede haft en meget gloværdig karriere, eller har i hvert fald siden fået en gloværdig karriere med undtagelse af børnene. Den kan vi vende tilbage til en anden. Men ikke Jørgen Buckhøj. Altså, hvem er Jørgen Buckhøj? Vi kender Mads Skjern, men vi kender ikke Jørgen Buckhøj. Og det var jo også folks oplevelse allerede på det her tidspunkt. Ikke? Han var ligesom ikke den her ubekendte, og det er jo tit en god idé i den her slags serie, ikke at have alt for kendte skuespillere i hovedrollen, fordi at den forestilling, som seerne har om karakteren, overdøver ligesom den nye karakter, som man gerne som manuskriptforfatter vil have etableret. Ikke? Men måske netop den her kulde, som jeg synes, han spiller fremragende, Jørgen Buckhøj, som Mads Skjern, altså gjorde måske også, at danskerne aldrig tog ham til sig. Der var aldrig nogen, der sagde, nu vil jeg glæde mig til at se det nye med Jørgen Buckhøj, fordi at han var grundlæggende usympatisk. Ja, og han var ikke usympatisk nok til at være spændende. Nej, netop. Han var ikke farlig. Han var ikke farlig, nej. Han var bare sådan forstenet i sin karakter, og sådan uden følelser, og sådan uden udviklingspotentiale. Ikke? Han standser i afsnit 24, og så gider vi ikke høre mere om Mads Skjern eller Jørgen Buckhøj. Og det har måske været den største, i virkeligheden, bremseklods for hans karriere, det er at blive smeltet sammen med Mads Skjern. Der er jo en meget sjov. Nu jeg er kommet til et stadie i mit liv, hvor jeg har været nede og låne Jørgen Buckhøjs selvbiografi på biblioteket.
Og det, altså på en eller anden måde er det en meget god spejling, fordi at... Hvad hedder den? Den hedder nemlig noget sjovt. Det er nok ikke en titel, jeg selv har valgt. Han selv har valgt, tror jeg. Fordi der er nogle meget Matador-agtige billeder på forsiden af selvbiografien. Selvbiografien hedder Jørgen Buchhøj fra dreng til Matador. Og både bagsideteksten og forordet handler om Jørgen Buchhøj som Matador. Inde i selve bogen, så følger afsnittet om Matador 8 sider. Ud af 125 sider. Resten er, det er en meget mærkelig bog, som er skrevet sådan lidt i form af aforismer og sådan noget. Den er en meget besynderlig bog, men altså skriver en masse om sin barndom og alle de andre, især hans teaterroller, som han går meget i dybden med. Og så det her med Matador, det fylder 8 sider, hvor han grundlæggende bare siger det samme, som der står i alle de andre Matador-bøger, nemlig at folk var søde, Erik Balling var meget professionel, folk var dygtige, det var sjovt, det var mærkeligt at blive genkendt på gaden. Punktum. Det er rimelig meget det, og det kunne der jo stå i en hvilken som helst bog, om en hvilken som helst serie, successerie nogensinde. Netop, ikke? Og det, så han må også på en eller anden måde have haft et meget konfliktfyldt forhold til det her, fordi det blev ligesom det, der definerede ham på godt og ondt, at folk så ham som Mads Stjerne. Ikke? Det er lidt eller whatever happened to Baby Jane. Altså, hvad skete der nogensinde med Jørgen Buchhøj? Fordi han ligesom bare gik ned i flammer efter Matador for det offentlige syn. Han har jo sikkert som menneske... Altså, så valgte han jo sikkert meget fornuftigt, ikke så lang tid efter, og stort set holde op som skuespiller og blive teaterdirektør i stedet for på Amager Scene. Good choice. Og det hvilket jo sikkert var meget fornuftigt, men jeg synes, det er meget svært at læse den der bog, og ikke tolke det som om, der er en eller anden form for bitterhed over, at sådan den brede danske befolkning aldrig kunne se ham som andet end Mads Skjern, og det, altså... Det siger jo noget flot om hans præstation. Det er jo nemlig det, fordi den type situationer understreger altid, at man kan skabe noget større end sig selv, hvis man, altså med dem, der virkelig har evner, ikke? Altså i hvert fald sikkert også i andre kunstformer. Men det minder mig om den scene i Notting Hill, hvor Julia Roberts og Hugh Grant ligger i sengen sammen, og Julia Roberts spiller den her, hun spiller jo sig selv, men hedder Anna Scott eller sådan noget, ikke? Men hun spiller jo Julia Roberts på en eller anden måde. Og hun har så mange følelser omkring det her med at være kendt, fordi på en måde er det så stort, og på en måde så er det jo ingenting. Så er det jo bare noget, der er digtet. Og hun taler om, jeg tror det er Rita Hayworth, som plejede at sige, they go to bed with Hilda, they wake up with me. Hvordan, at når man skaber noget, der er så stort, så kan man faktisk selv forsvinde i det. Og det er lidt sådan, jeg har det med Jørgen Buchhøj. Altså. Han er i Mads Skjerns... Mads Skjern er så stor, men Jørgen Buchhøj, han kan ikke slippe ud af Mads Skjerns skygge, vel? Og det er jo ikke en køn skygge, og det er ikke en skygge, nogen elsker, så derfor er det lidt tragisk. Hvor man kan sige, med mange andre, der bliver rollen måske fejret, ikke? Her er det bare sådan lidt, vi kender ham, men vi kan ikke rigtig lide ham. Og det er jo i hvert fald noget, som der er mange med store skuespillere, der har omtalt at sige. Det her det er sådan set et eksempel på noget, som Erik Balling gjorde meget bevidst med det her med at prøve at kaste mod personlighed. Ja. Så altså... Efter alt at dømme, og efter alle siger, skulle han være en utrolig flink og varm og hjertelig mand, Jørgen Buchhøj, og Erik Balling var helt bevidst inde at sige, vi kaster altså den person, som ikke minder om sin karakter, netop fordi jeg vil gerne have skuespil, jeg vil ikke have liv. Og der er flere eksempler også på netop, at det kan vi komme tilbage til, når vi skal arbejde med nogle af de senere karakterer, men at der i virkeligheden, for eksempel Lise Nørgaard, foreslog skuespillere, som hun synes, som hun synes passede til den karakter, som hun havde skrevet, men hvor Erik Balling går ind og siger, nej, vi tager den helt modsatte skuespiller. Jeg tror, det er noget med, Lise Nørgaard vil gerne have Helle Virkner til at spille Maud-figuren, og vil gerne have Malene Schwartz til at spille Elisabeth, der bare bliver stærkere og stærkere, og sådan, og hun ser Malene Schwartz styrke i Elisabeth. Og Erik Balling siger, Nixon, Bixen, Karen Blixen. Vi skal have dem til at spille skuespil, vi skal have dem til at være der, altså... Der har været gjort lidt ud af nu Daniel-karakteren. Der var en historie i Ekstrabladet for ikke så længe siden, hvor de havde fundet ham, der spillede Daniel, hvor han jo netop også sagde det her med, jamen, at Erik Balling havde spurgt ham, om han selv var homoseksuel, fordi han ville ikke kaste en homoseksuel i den her i Daniel-rollen. Og det kan man måske godt med 2017-briller sige, det er ikke så heldigt, det er ikke så godt sagt, Erik Balling. Men det som var tanke var helt klart det her med, jeg vil gerne have skuespillere, der spiller roller. Det må ikke være for personligt for dem. Det må ikke være dem, der vi skaber fiktion. Hvis vi ligger for tæt på, så kan vi falde i en eller anden form for altså en skuespillers dokumentarversion, ikke? Hvor man sådan bare viser sig selv frem, ikke? Og det er ikke det samme. Nu taler vi jo om, at i Matador, eller i hvert fald i første afsnit her, Den Rejsende, som jo også Den Rejsende, det er jo Mads Skjern, der er Den Rejsende, at det er ham, der er afsnittets VIP. Men
Jeg spekulerede lidt over, da jeg så det her afsnit, at eftersom den allerførste karakter, vi møder, er grisehandleren, og det er også grisehandleren, der har den allerførste replik i serien, da han går ind på jernbanerestauranten og siger, dagbold, dag med jer, til sin kammersugar, til røde og fede. Og det mindede mig om, at jeg engang så en quiz på tv, hvor at danskerne havde stemt grisehandleren ind som deres all-time yndlingskarakter i Matador. Han er ikke min yndlings personligt, men det fik mig til at tænke lidt over, altså, at han i virkeligheden på en eller anden måde er den ultimative dansker. Ja. Altså, han er bare... Han er danskernes selvbillede i hvert fald. Han er simpelthen danskernes selvbillede, ikke? Jo. Han er velhavende, men ikke fin på den. Han kan lide det simple, han er jovial, han er sådan selvironisk, kvikke bemærkninger om sig selv og andre. Han kan lide øl og brun sovs, men han er ikke fattig. Altså tværtimod. Og det er jo lidt det, der er med danskerne, ikke? Altså, han er ikke arbejderklasse heller, vel? Altså, det er ikke røde, der ligesom er danskernes sådan surrogat. Det er virkelig den her, som er magelig, men hårdt arbejdende. Og... Magelig, hårdt arbejdende, men ikke hårdt arbejdende på en maskern indre missionsk måde, hvor vi lægger os i selen. Hårdt arbejdende, men altså lever livet for at nyde, ikke? Med dister og ligge på sofaen med avisen og sutter, der er lune, fordi de har stået ved brændeovnen. Det er det, danskerne lever for, og det er det, grisehandleren gør. Og så kan han lide sit arbejde. Han har det sjovt, mens han arbejder. Og det er sin bedste ven Kvik ved sin side altid. At bedste venner med hunden, det er helt åbenlyst. Alle kan lide grisehandleren. Der er ikke noget ikke at kunne lide. Det kan man sikkert godt finde. Men han er i hvert fald sat i scenen som super godmodig, og det, der bare har generet, eller grund til, at jeg aldrig har lagt mærke til ham, og ikke har tænkt så meget over ham, har været fordi, at han føles uvigtig. Han føles uvigtig for plottet. Han har ikke noget temperament, og jeg er sådan lidt, har han nogle følelser andet end godmodighed, og sådan, så nogle gange bliver han lidt betuttet, hvis der er noget, ikke? Men jeg kan ikke rigtig finde ud af ham, og jeg har ikke synes, han var relevant. Og der tænker jeg bare på, da jeg så det her afsnit, at han er jo relevant. Han er jo faktisk på banen. Det er jo ham, der overhovedet tager kontakt til Maskern, gennem hunden i øvrigt. Hunde spiller vigtige roller i Matador. Daisy viser hierarkiet. Kvik bliver redskabet til at komme i kontakt med den rejsende. Via Daniel selvfølgelig også, ikke? Men han kommer ind, han forklarer Maskern, hvordan det foregår. Han kommer med hjem, og han tager Maskern med hjem, så møder datteren. Han låner penge til Maskern. Han får faktisk hans penge, selvom man aldrig rigtig ser meget til dem. Det er dem, der sætter plottet i gang. Fuldstændig. Det kan være, at vi har allerede snakket i alt for lang tid om det her. Vi skal prøve at se, om der er nogle ting, som vi sådan har noteret ned i løbet af afsnittet. Fordi jeg har nogle ganske gode ting, som jeg har måske ikke så vildt meget at sige om det, men som jeg bare som faldt mig i øjnene, da jeg nu skulle se det igen. Dels vil jeg sige, at jeg synes, og det har jeg aldrig nogensinde lagt mærke til før, det her med, at det er jo ikke bare en hvilken som helst butik, som Mads Stjern køber, det er jo sadelmagerens. Og det er, der er helt tydeligt, når jeg har set afsnittet tidligere, jeg bare tænkt, om der er en, der er død, han har ikke sin butik mere. Ja. Men sadelmageri er jo også, det er jo virkelig en industri, som er forældet, ikke? Vi kan se, at det her... At folk, Gud, ja, det er Matadors blockbuster. Det er en meget fin beskrivelse her, at det er, altså... Der er måske nogle konkrete årsager til, at han så personligt ikke er gået, men det er jo også fordi, at teknologien og samfundet og økonomien og sådan noget bare er gået skridtet videre og har ladt sadelmaderne i stødet, og vi kan jo også, altså Varnes-familien, de er jo grundlæggende ligeglade. De accepterer jo, at han og butikken er blevet et af kapitalismen, selvom de aldrig tror, det skal se for dem selv. Men det allerede der bliver der jo virkelig, altså der bliver etableret noget til det her, og det virkelig er jo sådan meget sådan, det er jo sådan en marxistisk historielæsning, hvilket jeg tror, Lise Nørgaard ville være meget ked af at sige, men det er det jo virkelig at sige, det er altså den teknologiske udvikling, og så ændringer i magtforholdet mellem klasserne i samfundet, der ligesom driver udviklingen videre. Og når du dygtiggør dig i noget, der bliver uddateret, så er du fucked, netop, og så er du historiens taber. Lige præcis. Noget, der ikke kan oversættes. Og det minder mig om, at sadmageren, som selvfølgelig en sadmager, heste, der er jo hestevogn på gaden, da vi starter, men vi ved jo, at de kun er der indtil afsnit 6 eller sådan noget, ikke? Netop, og vi får, og man kan sige, altså sadmager lavede ikke kun sadler, det blev også etableret i afsnit, at de også ombetragte sofaer og sådan noget, men det var dog stadigvæk helt klart noget, der henvendte sig til en meget bestemt målgruppe og hørte en helt bestemt tid til, og jo netop også havde måtte udvikle sig, hvis de havde skulle overleve, og det var så for sent for dem. Men i virkeligheden, det her med, vi hører Mort sige, han var midt i at ombetrække bedstemors Christian den 8. sofa, eller sådan et eller andet lignende.
der får vi jo så at vide, okay, der er sådan nogle krampetrækninger i gang, hvor han prøver at få saddelmageriet til at blive møbelpolstring, men han er jo lige på nippet til, at møbelproduktionen bliver så billig, at der ikke er nogen, der ombetrækker noget som helst. Så det er jo på en eller anden måde et sørgeligt syn ved denne her krakelerende industri, hvor Mads Skjern så flytter ind og siger, ja, det er klunketiden, det er biedermejertiden, der dør med saddelmageren, ikke? Altså, det er hele den der og det er jo type også nye middeloverklasser, som opstod i forbindelse med det, som etablerer. Det bringer mig videre til det næste, nemlig den her lille snak mellem de to Varnes-brødre inde på kontoret om bedstefar Varnes. Ja. Som hed Gamle Hansen. Gamle Hansen, netop lige præcis. Tænk, at han hed Hansen. Ja. Tænk, altså, og det siger jo også det noget om, hvor er det, at den her, de er jo ikke adelige i Varnes familie, hvor er det deres velstand kommer fra. Slægtsgården. Den er jo i virkeligheden ikke mere end et par generationer gammel, at de sådan begyndte at opfatte sig selv som en del af overklassen. Fra tid har været slidere, altså købmandsgenerationen med industrialisering og alt det her hvis vi tæller 2 generationer tilbage, så har det jo så været i sådan midt-slut 1800-tallet. Er det sådan Buddenbrooks, sådan noget, ikke? Ja. Altså, og hvor den her bedstefar Hansen ligesom har etableret familien som noget. Ja. Ikke? Men så i løbet af kun et par generationer, så er det gået hen til at blive sådan helt veletableret og uproblematiseret privilegie, som de her Varnes-brødre bare går ud fra, at de altid har og altid vil have. Ja. En tidsløs placering i samfundet. Ja. Og vi kan jo også mærke, nu han jo så også, Hans Christian har jo giftet sig med amtmandens datter, og amtmanden kender kongen og sådan noget. Men vi fornemmer jo, at Varnes-klassen er lige under kongen. Og det er jo pudsigt, for det er jo ikke længere tid siden, end der var rigtig adel. Altså, men det er jo fordi, at adelen er blevet så lille, at overklassen, altså under adelen, har fået storhedsvanvid, ikke? Og nu opfatter sig selv som lige under. Lige præcis. Men noget andet er, apropos Varnes delen af historien, for det er jo sådan, det har jeg i hvert fald tit tænkt på, at der er Skjern-familien, og så er der Varnes-familien, og så må de andre ligesom sådan flokkes omkring de her 2 planeter, så det er sådan de store kraftcenter, det er Skjern og Varnes. Og Matadoren er Mads Skjern, og den rejsende, det er Mads Skjern i afsnittet, men hvis man havde lavet serien om, og Mads Skjern ikke var titelkarakteren, og det var Varnes, der ligesom var det egentlige udgangspunkt, så havde jeg nemlig lagt mærke til i det her afsnit, at vi lærer jo Maud og Elisabeth og Hans Christian, som jo udgør de voksne i Varnes-husstanden. Vi lærer dem jo faktisk ret godt at kende. De bliver også sat rigtig fint i scene. Og noget af det, som jeg opdagede, bliver brugt som en sølvtråd igennem Varnes-historien i første afsnit, det er bordkortene. Ja. De er de siger så meget om Maud, ikke, på så mange måder. For det første er de et rigtig fint symbol på den her overklasse hustru, ikke? Lille og fin og skrøbelig pyntegenstand, der er grundlæggende fuldstændig unødig og ikke rigtig har nogen funktion. Så som sådan er bordkort jo i virkeligheden et fint symbol. Men de bliver også trukket ind, så man Maud står her med dem i hånden med sine nervøse sådan anerkendelsessøgende bevægelser og siger, eller hendes søster kommenterer, nej, bordkort, har du malet dem? Og så siger hun jo, hvad jeg mener er afsnittets bedste replik. Ja, man må bruge, hvad man kan, der hvor man er sat. Så altså håbefuld på en gang, og deprimerende en replik, som der nogensinde har været. Hun placerer de her bordkort ud, og er så stolt af sit kunstværk. Og hun vil jo gerne vise sig frem. Hun vil gerne bevise over for sig selv og for andre, at hun ikke er så værdiløs, som hun egentlig er i samfundet. Jo, nu hvor hun har født sine børn i hvert fald. Og er blevet, hvad er det, må det mening, hun skal være sådan lige omkring de 30, ikke? Sådan det vil jeg tro. Hun er helt, hendes liv er over. Hendes liv er over, og hun er yngre end mig, så det er rigtig fint. Og det, der så sker, det er jo, at hendes virkelig omsorgsfulde og meget følelsesmæssigt intelligente, synes jeg, er Elisabeths største styrke, at hun fanger virkelig alle følelser, ikke? Hun har jo set, at Maud nu har hele sin identitet hvilende i de her bordkort. Så da Jørgen Varnes, han slår på glasset for at skulle holde tale og sige tak for middagen, og han er folketingskandidat, så sidder Elisabeth lige så stille og prikker på bordkortene. Og kaster et blik op på Jørgen, som jo er, selvom han viser sig at blive lidt af en... Ja, han er ikke dum, Jørgen jo. Han er ikke dum, han er nemlig rigtig hurtig, og han fanger det her og siger helt naturligt, at så viser Maud jo, at hun ikke kun er hustru og mor, men også kunstner. Ja. Og så tager han bordkortet og putter det i lommen og beviser, at det hun kan, det her pynteagtige hun kan, det er noget, der bliver værdsat. Og 30 sekunder senere, så sådan svæver Maud rundt i spisestuen og ser, at alle de andre gæster har plettet mad, fedtpletter og mad og sovs på bordkortene. Inklusive hendes mand, Hans Christian, det er krøllet sammen, ligger på gulvet, det der bordkort. Hun bliver ikke værdsat. Og der ser vi så
Det er svært måske at få øje på, fordi man har travlt med at synes, hun er irriterende. Ja. Men hun er en mega tragisk figur. Men jeg synes jo faktisk, at jeg havde en oplevelse af at se det nu her, om at Maud, jeg synes faktisk, der var mere potentiale i Maud i det her afsnit, end jeg huskede. Altså jeg husker hende som værende ret irriterende i starten, og det er hun jo på mange måder også. Men dels, hun har faktisk, hun har en lille smule empati, hun spørger faktisk ind til, hvordan hendes søster har det, når hun har været en god rejse. Først efter hun har fortalt en hel masse om sig selv, men hun gør det dog. Ja, det er rigtigt. Og det virker oprigtigt interesseret. Og det tror jeg virkelig også, det er. Og hun har den her kreativitet, og hun har, der er et eller andet inde i Maud. Så den der styrke, der ligesom kommer senere, det er ikke bare noget, der opstår. Nej, det er troværdigt. Ja, den har været der hele tiden. Og jeg vil også sige noget, som jeg også virkelig tilgav, da jeg så afsnittet igen her nu. Det var, man er jo rigtig irriteret på Maud og hendes rengøringsvanvid, men jeg vil faktisk gerne modargumentere, at der er tale om vanvid. For i den første scene med Maud, der kommer hun vagtende ud i sin højhælede sko på stationen i den her blå kåbe med en sølvgrå pelskrav. Og så kommer børnene ud af det her snavsede tog, og så har Ulrik låst sig inde på et DSB-toilet. Og jeg mener, jeg har set DSB-toiletterne, og jeg er sikker på, at det ikke var bedre i 1929. Og så siger hun, der er ingen, der rører. Jeg forbyder nogen at røre ved ham, før han er blevet vasket. Og undskyld mig, men det er altså virkelig, virkelig godt set. Der er ingen, der skal røre ved nogen, der har været inde på et DSB-toilet, før de er blevet vasket. Det er da mega ulækkert. Og det vil jeg bare gerne sige, at det er godt, at hun bliver kørt i stilling som rengøringsvanvittig. Men altså, i dag tror jeg ikke, hun var blevet kaldt vanvittig. Der var hun blevet kaldt spæltmor. Altså, jeg tror også, det var en vigtig pointe, der Lise Nørgaard har skrevet om lige præcis det her med rengøring, at det var ikke fra hendes synspunkt, var det sådan set ikke et spørgsmål om at illustrere vanvid, men et spørgsmål om at illustrere kedsomhed. Altså, hun kommer jo fra en generation, hvor kvinderne blev sendt på husholdningsskoler, og det kunne man jo sagtens forestille sig, at sådan en som Maud også har været. Men da vi så ligesom kommer op og køkken, altså der kommer lidt mere, altså der er en masse af de ting i hjemmet, som bliver lidt nemmere, fordi der kommer teknologi, og måske bliver folk lidt mere velstående, så de har råd til at have stuepiger og sådan noget. Så alle de her kvinder, upper middelklasse kvinder, som ikke kan andet end at gøre rent og sådan noget, de er fuldstændig uanvendelige, så de havde ikke andet at lave, end at gå efter deres rengøringsdame og pege derhen, hvor de skulle gøre rent. De bliver simpelthen sådan magtliderlige diktatorer, fordi de ikke har noget reelt at bruge deres hjerne eller krop til. Lige præcis. Men det er også det, der er meget interessant, men der kan man også se forskellen mellem de to søstre, at de er begge to fra det her dannede hjem, og den ene har siddet og malet, og den anden har siddet og spillet klaver. Men Maud strander, måske faktisk fordi hun er gift, og derfor har mindre funktion, så får hun aldrig udviklet sin malerskill. For der er ikke brug for det. Men til Elisabeth tager sin klaverskid, og hun er jo heller ikke en stor kunstner, og som hun kommer hjem fra det der klaverkursus, så siger hun ikke bliver nogen stor, hvad er det, refererer til en eller anden komponist eller et eller andet. Men hun bliver aldrig en stor kunstner, men nu har hun lært at lære fra sig. Ikke? Ja. Så hun tager faktisk noget af sin dannelse og omformer det til at blive et métier, hun kan tjene penge på. Det kunne Maud da sagtens have været. Hun kunne da være blevet en tegnelærer. Altså så har hun måske ikke været så fuld af kedsomhed hele tiden. Helt sikkert, men det vil jo ingen tvivl om betragtet som uværdigt for sådan en. Vi skal nok til at nærme os en afrunding. Jeg vil godt sige, apropos det her med spillelærerinden, så vil jeg sige, nu, vi har i det her afsnit, der kommer til de næste år, til at rose Erik Balling og Lise Nørgaard utrolig meget for sindssygt godt manuskript og virkelig godt instruktørarbejde. Der er et enkelt punkt i det her første afsnit, hvor jeg vil sige, at jeg har skrevet i mine noter, kan Helle Virkner spille klaver? Spørgsmålstegn? Nej, udopstegn. Og det kan hun måske godt. Der er noget med nogle senere afsnit, men i hvert fald hun gør det i hvert fald ikke i den scene, hvor det er meningen, hun skal sidde og spille klaver i hendes. Altså det ligner, der er aldrig nogensinde nogen mennesker, der har spillet klaver på den måde, nogensinde, hvor man tænker, det virker meget underligt. Altså både Henning Balling og Helle Virkner må jo have set folk spille klaver før, men hendes arme bevæger sig, som om hun sådan bare sidder og holder nogle bestemte tangenter nede. Altså, så jeg tror ikke, det er et rigtigt klaver, og jeg tror ikke, at vi taler om den scene, hvor hun sidder lige foran kameraet, og Maud sidder i baggrunden, ikke? Jo, netop. Ja, hvor man ser hende sidde, og hendes hoved spiller mere end hendes arme, ikke? Og det er jo også klart, man kan jo ikke filme. Nej. Hvis hun sidder og spiller klaver, så vil det jo overdøve deres samtaler, så selvfølgelig spiller hun ikke rigtig klaver, men de har heller ikke gjort sig umage for at få det til at se ud, som om hun spiller klaver. Nej, det er en lille fejl. Det må man sige. Har du noget, ellers så vil jeg gerne... Jeg har en sidste ting, som jeg lagde mærke til, da jeg så det her afsnit, fordi den starter jo med de her Korsbæk-vignetter, som der er en del af. Og den, der jo er i den første, det er jo den, der er blevet den allermest kendte, netop Daniel, der sidder på trappestenen. Ja. Den her lille dreng på trappestenen. Og så slog det mig, sådan, det er egentlig mærkeligt, at den er blevet sådan selve symbolet på Matador, fordi Daniel er bare ikke en vigtig karakter i virkeligheden. Ja. Og det her med, at han sidder på trappestenene, det er jo kun i et afsnit. Hvorfor symboliserer den hele serien for mig? Og så gik det op for mig, at hver eneste lille bid af den vigtige handling i første afsnit foregår, mens Daniel sidder på trappestenen. Ja. Første gang han sidder der er Mads inde og lave
kerneobservationen af manufakturhandlen med de her kunder, der ikke bliver betjent. Anden gang han sidder der, er han inde og kigge på sadmagerens hus. Og tredje gang han sidder der er han inde og skriver under på kontrakten og kommer ud og siger til Daniel, så kan du godt rejse dig, Daniel. Det er her, vi skal bo. Mm. Så jeg var sådan, det var en helt katarsis for mig at forstå, at den vignette med drengen på trappestenen, den har faktisk fortjent at blive symbolet på Matador, for den er symbolet på den offstage handling. Det er det, vi ser, når alt det vigtige sker. Og det er jo også et interessant valg, at vi ikke får lov at se. Vi ser ikke en masse bese i huset, vi ser ham ikke skrive under, vi hører ikke hans tanker, vi hører ikke hans overvejelser. Det sker bare lige bag ved alt det, vi ser. Det synes jeg er meget rigtigt. Og som det aller sidste her i afsnittet, så har vi måske lige sådan lidt, vi har snakket lidt om, at vi prøver, om vi kan, hvis der er særlige replikker, eller særlige sådan indstillinger, eller VIP's i afsnittet, som vi kan bringe med så vil vi komme med dem her til sidst. Og jeg vil faktisk, måske lidt overraskende, tage Arne Ungermann, tegneren, som har lavet de her små vignetter med, fordi at han har lavet nogle ting, som man netop kun kan opfatte ubevidst, når man har set serien første gang, og først skal sætte pris på, hvor indsigtsfulde de her små vignetter i virkeligheden er, når man har set serien nogle gange. Nu nævner du, hvad den allerførste vignette er. Den første vignette i rulleteksterne i slutningen af første afsnit er det her også meget ikoniske billede af et gadespejl, hvor man ser 2 øjne, der kigger ud. Yes. Og det er altså... Så han lægger ligesom vægt på, hvad er det, der har været temaet i det her afsnit? Det er, hvem kigger ud af vinduerne, hvem kigger mod fremtiden, hvem er det, der har blik for andre ting, end det etablerede. Og hvis man går tilbage i afsnittet og siger, hvem er det i løbet af første afsnit her, der nogensinde kigger ud af vinduet, det gør Mads Skjern, det gør Ingeborg, og det gør Agnes. Det er de 3 mennesker, der kigger. Er det ikke Elisabeth Friis også, oppe i Varnestuerne? Jo, ja, Elisabeth Friis, ikke Ingeborg, Elisabeth Friis, var det, jeg vil sige. Ja. Mads Skjern, Elisabeth og Agnes er de 3 mennesker, der kigger ud af vinduer i løbet af det her første afsnit. 3 mennesker, som på hver sin måde ved, at det her, det kan ikke vare ved. Som har set Biedermeier-samfundet, vurderet det og kigger væk igen, eller ikke, og går videre. Ja, altså helt sikkert. Og som jo er vildt forskellige mennesker, altså som jo ikke har noget andet til fælles, end at de er på vej mod fremtiden. Men det er sjovt, du siger det med det spejl, fordi jeg har aldrig vidst, hvad det var. Jeg har altid tænkt, at det var den vignette, der var sådan, jeg aldrig har interesseret mig for jeg forstod den ikke. Men det er jo selvfølgelig de der gadespejl, det har jeg slet ikke... Og de kigger jo ikke i et gadespejl i serien, det ser man sådan set ikke nogen steder, der er nogen, der gør. Men det er det, der er. Men det er symbolet for at orientere sig ud mod samfundet. Se, hvad der foregår nede på gaden fra sit lukkede lille private gamer. Så det, altså, og jeg glæder mig til, når jeg skal se resten af serien i forbindelse med den her serie, igen at lægge mærke til at sige, hvad er det egentlig, han har gjort? Jeg ved ikke, det er måske en research, vi kan lave. Måske er der nogle af vores lyttere, der ved det. Hvor meget Arne Ungermann fik at vide af Nørgaard og instruktøren, hvad han skulle tegne, og hvor meget han havde frie hænder, men det er i hvert fald det er et sjovt lille græskor, som kommer ind til allersidst og siger, her er en tolkningsvinkel, som man kan lægge ned på det, vi lige har set. Og her understreger vi lige noget, som måske ikke er det mest åbenlyse, men som har forbindelser til nogle virkelig vigtige tråde i serien. Ikke? Jeg var i hvert fald helt slået bagover over Daniel-tegningen, hvad der ligger bag lige præcis det billede, hvad det er, der foregår, mens det billede foregår, om man så må sige. Og nu bringer du pludselig gadespejlet ind som symbolet på dem, der kigger ud mod fremtiden og ud i verden, og ser, hvad der sker der. Det er jo, det kan godt være, at vi skal tage VIP Mads Skjern og sige, at han får stærk konkurrence fra Arne Ungermann og hans vignetter. Til sidst, har du overvejet, du har alle dine pointer med, har du overvejet, om du har en replik, som du ligesom synes, at det her første afsnit bidrager med? Jeg har jo spillet min finalist ind, som er Mauds. Man må bruge, hvad man kan, der hvor man er sat, fordi den ligesom bare tager alt det her med. Enten kan man se den som, for det bedste, altså som Beyoncé's Lemonade-album, ikke? Life gives you lemons, you make lemonade. Og det er selvfølgelig rigtig fint, men det er jo også bare det, der får folk til at strande, at hun bruger sin kunst der, hvor hun er sat, i stedet for at gå videre med den. Altså, jeg har kun en, og jeg har desværre ikke fået skrevet den ned nøjagtigt, så jeg husker den ikke præcis. Måske kan du huske den bedre end mig. Det er en samtale til allersidst mellem Agnes og Laura. Og det er en god replik, så jeg skal nok komme til den lige om lidt. Men det, som igen er imponerende, det er, altså, den er virkelig on the nose. Jeg tror, der er ikke nogen, der ikke forstår, hvad pointen i det her er, men alligevel virker det naturligt, og alligevel fungerer det. Altså, noget, der kunne være simpelthen så kikset og eye-rolling og sådan noget, men det fungerer, hvor... en af de 2 stuepiger siger, hvad ville fruen gøre uden frøken? Altså, hvad ville Maud gøre uden Elisabeth? Og hvor til den anden svarer, så kunne det være, at hun var nødt til at gøre noget selv.
Ja, jeg tror, den præcise replik er, hvad ville hun gøre uden frøkenen? Ja, så var hun måske nødt til at stå op. Ja, for det, der nemlig foregår, er, at Maud ligger i sin seng som sædvanligt, ikke? Og så vender de med øjnene stuepigerne og tænker, hvad vil hun gøre uden frøkenen? Og så vil hun blive nødt til at stå op. Og det er netop igen det her med altså, dobbeltblikket på Maud, som både den her frygtelige karakter, men omvendt også som en, som jo har noget potentiale, og som jo er meget, meget menneskelig, men hvor simpelthen det er omstændighederne, som gør hun. Ja, og der er jo meget om det her med, at Elisabeth, der flytter ind i Mauds og Hans Christians hjem, det er det værste, der kunne ske for Maud, for hun bliver simpelthen fristet til at blive endnu mere hjælpeløs. Fordi hun får omsorg gennem hjælp, og hvem vil ikke gerne have omsorg, og derfor ender hun med at ligge i sin seng. Apropos det med at ligge i sin seng, vil jeg gerne lige sådan tilføje noget andet. Apropos de her bordkort også. Jeg har altid, især da jeg var yngre, når jeg så serien, synes, at Maud bare var et kæmpe skvat for at ligge deroppe i sin seng. Og så gik det op for mig, at når hun ligger i sin seng, jeg ved godt, at hun generelt ligger i sin seng, når der er modgang, og det er ligesom bare tilflugtsstedet. Og det er jo, at hvem ligger ikke... Jeg ligger altså også i min seng, når jeg altså har modgang. Det synes jeg ikke, der er noget mærkeligt i. Men hun ligger jo i sin seng, fordi hendes kunst er blevet skændet i virkeligheden. Yeah. Altså, hendes kunst er blevet skændet, og af hendes egen mand sågar. Så selvfølgelig ligger hun i sin seng. En anden gang, hun ligger i sin seng, det er, da hendes maleri er med på aktionen, og Hans Christian forlader aktionen, sådan så alle er frie til at disrespekte Mauds maleri, fordi byens førende han sidder et andet sted, så han kan ikke se disrespekten. Og så ligger hun i sengen igen. Altså, der er mange, der godt kan lide Hans Christian og så videre, og ja, vi kommer til nogle fejl senere, men der vil jeg bare sige, altså mage til ustøttende mand. Ja. Altså, hun har en eneste evne i livet, Maud, og den bliver bare ikke hjulpet til af manden. Så ja, stor sympati for Maud i den seng der. Det har jeg stor forståelse for. Det synes jeg ikke, vi skal dømme. Og det er jo et oplagt emne, som vi kan gå ind tilbage til i næste afsnit af vores podcast, det her med, hvem er de her hovedkarakterer egentlig, og hvad er det for nogle forventninger, der er til deres voksenliv? De er altså ikke andet end slutningen af 20'erne, starten af 30'erne, da den starter, og hvad er det for en type voksenliv, de har? Det kommer vi meget mere ind på i afsnit 2. Vi vil sige tak for den her gang fra Matador med mere med Martin og Mathilde. Jeg hedder Martin. Jeg hedder Mathilde. Tak for nu.